Så er vi efter kampen. Her har vi målmand Marius, anfører på Melbys hold. I har lige tabt 9-2. Du stod i kanonkamp, Marius. Tak skal du have. Hvor står du til daglig? Jeg spiller slet ikke fodbold, jeg spiller håndbold. Du spiller håndbold? Ja. Er det derfor, du er skrab til at forudse, hvad der sker? Ja. Du har nogle fantastiske redninger. Tak. Både en af jeres egne spillere og også de andre forsøger du at få fat i. Er bange for at gå ud i dem? Hvad? Du er ikke bange for at gå ud i dem? Og det står på mål i håndbold? Hvad? Står på mål i håndbold? Nej, det gør jeg spiller i marken. Ja. I har tabt 9-2. Hvordan var jeg at stå dernede i det regnvejr? Det var lidt nederen, fordi at vi var rimelig meget bagud, men vi blev ved med at kæmpe. I blev ved med at kæmpe. Hvordan gik jeres defensiv? Det svingede lidt nogle gange, men de var også gode. De var gode, meget gode. Mm. Og jeres hold er ikke vant til at spille sammen, vel? Nej, slet ikke. Men det er flot, at I blev med. Tak for, at du stillede op her.